Oh, da war Leck. Ey. Komm du. Mein Holly. Skelly. Du skulierst jetzt auch, oder? Ja, das ist gut. Jeg skal lige gøre sådan noget, nej, jo, au! Kom nu for helvede. Ja, skal vi gøre det her, din... Nej, du gav dig selv på så... Nej. Nej, det går ikke. Hvad laver du? Nej, det er min, din ting. Ups. Fuck nu, ej! Skal der æde? Jeg er sulten med døren. Oh shit. Så sov. Åh, oh, hold. Høj, det regner, gør det ikke? Jo. Prøv at blive ved med at spamme chatten. Bliv ved med at gøre det. Drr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 
Jeg bliver ikke bandet, det ved du godt. Men det gør jeg heller ikke. Det er jo min, det er jo min server. Hvad må gøre? Skal jeg prøve? Nå, nu gør jeg. Disconnected spam. Nå, hvorfor gør jeg så ikke? Nå. Det ved ikke. Fordi jeg er hardcore. Hvor fanden er døren der? Ja, hvor fanden er døren? Drøm søv. Di. Nå. Kylling. Kylling. Zombie. Nej, hvad nu hvis du ikke har en fise? Pick. Oh, pumpkins igen. Ikke. Vi skal bruge dem. Lige præcis. Og jo, når vi tager til det end. Det ved jeg ikke. Og vi har fået skaffet diamonds. Ellers skal vi ikke komme ind ud. Det er så rigtig nok. Selvfølgelig, det var mig, der sagde det. Haha. Det. Nå. Hvor er jeg henne? Sugarcane. Den er sgu da lidt malplaceret. Det var da meget sjovt egentlig at have besøg af FN Oppe Høj i dag. Ja, det er faktisk okay. Malcolm, han er faktisk meget nice. Fuck, han er høj. Malcolm. Hvem? Nå ja. Er det ham der brune der? Den sorte. Ja. Hallo, min far i går, han kalder bare alle for mere. Ja. Hvis der er en der, altså, det lyder meget racistisk, men altså. Hvis der er en der... Racistisk. Og kalde en for nære, ikke? Kun lidt. Men jeg hedder det nære. Det er det jo. Men bare, jeg er ikke præcis. Ej, det er jeg ikke. 100 er jeg ikke. Ikke os to. Ej. Er du også? Ej. Fanden, vi glemmer alt om. Et æg. En kylling. En kylling mere. En kylling mere, som vi har lagt i dag. En kylling mere, og den er... Kæft, der er mange kyllinger, man. Ej, der er en bjergkylling. Der er en kylling oppe i træet, en bjergkylling. Død. Ja, nu har jeg lige 6 kyllinger, bare ligesom. Jeg har en pakke op, en kylling, to en rotten flesh, et æg. Nej, dumme for, mand. Du er syg i hovedet. Jeg har 6 æg. Ej, så får jeg ingen mine. Fuck, hvor frøl.
Og hvad er det? Vi er lidt stille. Det er det, jeg også lige normalt. Ej, jeg plejer ikke at noget snakke om. Let's do this. Lidt. Fuck, jeg har fået mange dyr. Jeg har dræbt dem. Dyrblæger. Snakker. Okay, så skal vi det nøje. Nej, hvis man gør det hurtigt, så er det ikke dyrblæger i. Hvis man dræber dyrene hurtigt, så er det ikke dyrblæger i. Det siger de jo alle sammen. Ja. Om jeg da for fanden ikke kan finde vores hus, mand. Åh, jo, der kan var du ikke? Det er ikke så svært. Dør du din fucking kris, mand? Det hedder med mig, du styrer dig. Hvor er der en kris? Jeg finder bare mig. Okay, nu har jeg 16. Rå kyllinger og 5 rå svinekoteletter. Spa i bikini. Det kan jeg godt se. Det er som 5 kroner stor bikini. Det er som 5 kroner stor bikini, hvis man skal have en spa inde i en bikini. Det kan jeg godt se. Og vi laver videoer, fordi vi synes det er sjovt, og ikke så meget for ikke bare for at lave. For at kende den, og for bare at lave videoer eller sådan noget. Eller selvfølgelig vil jeg gerne have det. Selvfølgelig, altså. Hvem vil ikke det? Hvem vil ikke det? Det var altid noget, man synes. Altså, man vil også lave videoer, fordi man synes det er sjovt. Fordi man har det godt at lave det, fordi man har noget at lave. Automatisk graver jeg ned i en tunnel, og så finder jeg ikke kul. Yeah. Magic fingers. Man kan ikke få for meget kul. Nej. Ja. Det skal man altid bruge. But this is how we do it. Styr pik og krykker. Vi to rykker. Ding dong, energi. Det var lidt sødt bare. Ding dong. Ding dong, energi. Man til 10. Ding. Energi, sådan tæller man til 10. Den kendte du vist ikke, hva'? Nej, det gør jeg vist ikke der. Nej. Hallo, hvad skal vi lave den her display? Har vi nogle mål? Ja, vi skal selvfølgelig bygge nogle fede ting. Rollercoaster. Vi skal se vores mål. Det skal være at komme til det nether. Hold, jeg fandt en ravine. Det er nice. Så spag der. Det skulle være med falder ned. Og det er heller ikke tænkt mig. Alt. Hvad har du tænkt dig? Alt. Nå. Det lyder hyggeligt. Hvad? Der er lige nogen, der ringer til mig. Der er lige nogen, der ringer til mig, typisk nok. Jeg har en masse øjenhandel i den her. Det er, hvor den er kyllinger, der laver mig sådan. Hvor er min chicken? Sej! For helvede, John John. For helvede, John, den bounce, ja. No. Vi kan sige, hvor vi kommer fra. Ja, det kommer jeg fra. Weeber. Det gør du ikke. Ja. Og jeg kommer fra Ikast. Ej, Ikast. Og så flyttede jeg så til Ikast. Nej, Viborg.
sammen med min mor, og så mig og Laura, vi går i klasse sammen. Nej, nej, nej.